Ah, der skal ikke så meget til. Det er bare at sige fisk, så er han forvirret. Ja, ja. Skal nok. Tyve. Thank you.
6. Hvad er det?
24. Thank you.
36.
Schluss. Thank you.
Ja. Det var også tæt på at klappe ind.
16. 26.
14. Otteogtyve. Yes. Thank you.
6 14
Andersen. Thank you.
tullet, synes jeg. Ja. Det er det 20 også. Type. Check on. Yeah, thank you.
64. Yes.
22. Fire tyve. Yeah.
Thank you.
Thank you.
36. Was man viel.